Nå, er I klar på at få stiv pik? Jeg kunne også kalde det bimsepulver, champagnepuder, den gode, Fucker Utrevin, Robert Hansen men, Coca Loca, Sne, Snow hvis du er i England, Snø hvis du er i Sverige, Jeppe Coke. Jeg kan mærke, at alt det kokain, jeg tog i går, det kommer til gode nu. Du kan da bare spørg. Er du påvirket? Ja, sgu fanden er der påvirket. Altså, det er lige meget. Jeg er småstiv i det, de kommer, men det er lige meget. Jeg er den overbevisning, at du ikke har prøvet kokain, før du har fået en prostitueret til at puste ind i røvhullet på dig. Det er ligesom at stikke pikken ind i et glory hole. Hvem skal sutte min pik? Det er da sindssygt spændende. God stødhøjde. Ja. Det var en fed stødhøjde, du ved. Lækre kællinger, der... Hej. Er I bøs? Der er masser af pikke, der står og banker på døren hver fredag. En bolighandel, det er fuldstændig ligesom et samleje. Altså, jeg ser det ligesom at knippe. Og i dag, der har jeg tænkt mig at være rigtig bad. Så ligger du her. Forstår du, hvad jeg mener? Forstår du, hvad jeg mener? Det er lige til at få stiv pik af. Eller fisse. Lad os se på det. Er du bøse, eller hvad? Er I bøser? Min bjørn har givet mig klarsyn. Jeg er 100% sikker på, at det her, det er bøsekage. Kan du mærke bøsestemningen? Nu kommer den op og køre. Jeg lægger bøse rundt bøsemusik på, ikke? Så I slet ikke bøser, eller hvad? Altså, i teorien, så er alt til salg, ikke? Jeg er også til salg.